Hvad nu? Hvad nu? Kom så! Afsted med dig! Nu tager jeg afsted for helvede! Klar, hold! Vi befinder os i en kampzone. Hør, hold! Fem i dag! Jeg sidder Ej, for sat! Der er ikke nogen tilbage her. fast på. Vi er i en kampzone. Den her ikke her. Hvad hedder du, Mini? Jeg hedder Mogen. Godt så. Jeg er oversergeant Sjernsen. Vi er nødt til at regulisere her. Du er ikke alt for meget opsigt. Ja, dog. Goddag. Læg lidt Så skal sådan jeg her. have et venligt kram. Godt, Mini. Det er lidt for meget kropskontakt allerede. Det er meget vigtigt at holde tæt. Af med kunst. Du får ikke alt for meget opsigt. Alt for meget. Alt for. Det her. Jeg Det går er vi så nødt ikke til at... Alle har noget, de efterlader på sådan en tur. Jeg går så ikke ind for våben. Det er skide på. Så er der med her. Okay, det. Læg den side. Nej, hurtigt videre. Hurtigt videre. Kom nu. Kom nu. Så hernede. At hernede et sted, der sidder de. Og de står klar. Det er et meget Vi er ladt. praktisk stykke våben, det her. Sådan. Ja. Nu er den sgu klar til at skyde. Ja, det er jeg glad for. Jeg går frem. Vi er nødt til at prioritere den her kampzone. Er det en kampzone? Ja. Det er jeg sgu ikke så tryg ved. Jeg kan ikke komme igen. Det Har naturen lavet en har kun noget med fart at gøre. Sådan. Det tænker jeg nok. Det er så stille og roligt. Det går det. Sikkert. Jeg har aldrig været i krig før. Der er ikke nogen. Er der ikke nogen fjender? Så kan jeg trygt slappe af igen. Også han. Hvad fanden var den ikke lat? Jeg ved det ikke helt. Den siger underligt. Fanden er den her ikke lat? Er du okay? Jeg tror, han ser ikke særlig okay ud. Jeg skal lige tjekke hans puls. Jo, den er god nok. Han er død. Vi begraver ham sammen med dyrene. Er det ikke en god idé? Jo. Så. Nu er turen inde igen. Så kan vi godt gå videre.